Halløj, det er Rikke og Michelle. Og nu vil vi prøve at gå ned i en elevator. Og den er pænt hyggelig. Og vi har tænkt os at køre ned af, hvor det gamle forladte bowling-agtige noget var. Og der er psyko scary, tror vi. Fordi vi har ikke været der før. Okay. Og den er så hyggelig, den elevator, tror jeg. Vi er lige oppe på første sal, det var pissehyggeligt. Det er helt forladt. Helt forladt. Okay, så prøver vi. Ja. Okay, så filmer vi ud af døren her. Kan I så se, kom her. Jeg kan ikke lide det. Okay, fuck. Jeg skal op herfra. Det er det gode til. Der er det røv. Nej, fuck godt. Jeg skal væk. Ej, Okay, nu kører den så hurtigt. Ja, okay. Skal den ud? Jeg er ude. Skal vi? Jeg er ude. Okay, fang. Shit, mand. Det var scary. Og en lille kommentar. Okay. Jeg er fucking skræmt.